Velkommen til den her video, og tak fordi I ser med. Vi er et 3.G naturgeografihold fra Vesthimmerlands Gymnasium, som har lavet projektarbejde omkring bæredygtig byudvikling. Og i den her forbindelse har vi haft særligt fokus på Aarhus, og hvordan man via nogle innovative forslag kan gøre byen mere attraktiv, både for tilflyttere, men også for de borgere, der allerede bor i byen, så de gerne skulle få lyst til at blive boende. Socialt har vi gået efter at gøre det til nogle attraktive sociale samlingssteder, blandt andet via orangeriet og skøjtebanen, som vi ser som nogle gode muligheder for at mødes i alle aldersgrupper. Samt har vi tænkt os ved at lave om på noget infrastruktur, gøre det nemmere at lave et stort grønt areal som et fristed i naturen i byen. Økonomisk har vi tænkt, at det både skulle være realistisk og håndterbart for kommunen at bygge de her projekter. Dermed har vi undersøgt nogle leverandører til blandt andet drivhuse, hvor vi har kigget på Drividan og Vigemose DGS som en mulig leverandør af kommercielle drivhuse, der både er æstetiske og praktiske, så det ser godt ud i byen. Ved Amfiteatret har vi kigget på en mere lokal leverandør, f.eks. RC Beton Aars, da vi havde tænkt at det skulle bygges i beton, da det er en meget bæredygtig mulighed med lang levetid, og så er det relativt billigt at bygge i. De andre grupper vil komme ind på nogle mere konkrete priser af de forskellige projekter. Okay, her ser vi et billede over det planlagte areal, som vi vil udføre vores plan med. Det hele er markeret i rød, og det er det her areal her, som vi vil arbejde med, og hvor vi har mulighed for at bygge de forskellige ting. Og det er den streg, I ser her. Så de forskellige idéer, vi har, dem har vi så indhegnet, hvor vi så for eksempel har det grønne areal her, som skal fungere som det her parkareal, hvor der vil være træer, og her i midten, der vil der så komme den her genbrugslegeplads, som er lavet af gamle bildæk. I hjørnerne så ser vi så de her smart flowers her, som der også vil blive snakket videre om. Og så vil der så også gå 2 stier igennem parken her, som vil gøre det sådan hele mere centralt og gøre, at der kommer lidt mere liv i parken. Så lige her, der ser vi jo så hotspot, og som vi selvfølgelig bibeholder, og det skal fungere som en slags centrum for hele det her nye areal i Aarhus. Ved siden af, det er så her, hvor den her udendørs biograf, den skal være. Og her ved det blå areal, det er så her, hvor skøjtebanen eventuelt kunne være. Til højre for jer, så ser I så det grønne indhegnet her, hvor at vi så godt kunne tænke os, at drivhuset, eller den her slags kolonihave, skulle ligge. Og hernede for enden, for at udnytte hele arealet, der er der så mulighed for, at de her unge boliger, de kunne være. Og det er jo så også smart, fordi så ligger de lige over for gymnasiet, så det er en meget god beliggenhed. For at det her areal, det kan hænge sammen, så bliver vi nødt til at rive vejen ned her ved Peder Stubs Vej, så vi kan få et samlet areal, og så for at vi stadigvæk kan bibeholde sådan rent trafikalt, så bygger vi så en vej herover, så det nærmest kommer til at fungere på samme måde. Og det er sådan rent plan arealmæssigt, hvordan det her det vil komme til at fungere og hænge sammen. Grunden, hvorpå Aarhus svømmehal lige nu står, har vi tænkt skulle favne den ældre del af befolkningen og småbørnsfamilierne. Området kommer til at være i naturens tegn, hvor vi vil skabe rammerne for, hvad der kommer til at føles som en idyllisk lille oase, selvom området er centralt placeret i byen. Parken vil bestå af et udendørsareal med bænke, hvor borgere kan tilbringe en picnic, som de kan nyde i naturtro omgivelser af smukke træer, der kendetegner årets skiftende tider, omkranset af høje buske, så vi fungerer som et naturligt støjreduceringsværn. Der vil også skabes et sted, hvor man kan stille sin cykel for indirekte at opfordre til, at der bliver benyttet et bæredygtigt transportmiddel. Selve drivhuset/orangeriet er op til jer at fortolke, hvordan det bør se ud. Men nogle af de tanker, vi har gjort os, indbefatter blandt andet at gro semi-eksotiske træer, som oliven, appelsin og citrontræer. En udstilling af akvarier med fisk i vil også kunne være behjælpelig med, at skoleelever af alle aldre kan komme og besøge stedet og eventuelt tage prøver med tilbage til skolen, som der kan arbejdes videre med. For at komme lidt nærmere ind på vores mindmap af parken, så har vi tænkt, at træer og buske
skal indgå på en måde, så parken forekommer åben og tilgængelig for alle, samtidig med, at man kan forsvinde ind i krogene og få et stille øjeblik med sig selv. Vi har tænkt på et mindre græsareal, hvor man kan dyrke yoga eller på anden vis meditere. Et springvand med rindende vand vil være helt ideelt at placere her. Vi har desuden tænkt os at placere 4 smart flowers i parken, og det har vi en video til at forklare lidt mere om. Som I kan se, er SmartFlower solcelleanordningen en bæredygtig energikilde, som vil kunne forsyne parken og drivhuset med grøn energi. En SmartFlower kan nemlig producere mellem 3.800 og 6.200 kW årligt, hvilket er tilsvarende til en husholdning på 4 personer. 4 SmartFlowers vil derfor kunne forventes at forsyne hele parken med solenergi. Den er 100% selvregulerende ved at den åbner og lukker af sig selv både om natten, når der ikke er noget solenergi at absorbere, men også under bestemte vindforhold. Det betyder nemlig også, at vedligeholdelsesgraden er minimal. Som det tydeligt fremgår af videoen, kan en SmartFlower solcelle også fungere som et æstetisk bidrag til parkens udsmykning, og dermed med dets kreative og tiltalende design være prikken over i'et i den moderne naturtro oase i Årsby. Jamen, vores fokus er på det grønne område, som vi skal have i det her areal, som vi har fået tildelt. Og vores specielle fokus på det her grønne område, det er gentrificering. Vi synes virkelig, at det er vigtigt, fordi at vi skal have en fornemmelse af, at den her by ikke er for biler, men den er for mennesker. Vi skal have et område, hvor det område omkring rådhuset, vi har, det skal være indpakket i planter og buske og træer, så vi kan få en følelse af, at det her det bliver i menneskeskala. At det ikke bare bliver et åbent område, hvor vi kan se til den næste vej. Så det skal være noget, som er i øjenfaldene, som er i den skala, som vi vil kunne se, og så skal det være det her parkområdet med et grønt område. Ja. Det vi har planlagt, det skal indebære, det er træer, som skal være spredt hister her. Ikke noget mønster på den sin måde, men bare hister her. Men det skal så også omgrænse. Ja, det skal omgrænse området og så have her og der. Og buske, som også skal fungere som nærmest en dæmper på, at vi bare kan se fladt område fremadrettet. Og så med blomster, som gør det mere hjemligt, mere hyggeligt, mere frisk på sin vis. Samtidig har vi også snakket om, at man skal have gåstier, så på tværs af området, som fjerner ens fokus på det helt grønne område, men at der også er noget, man kan følge sig gå efter. Så det bliver mere dynamisk at kunne gå igennem. Ja, og så siddepladser spredt rundt omkring, så man kan sidde ned, man kan være til stede i det område, man er. Man kan nyde det her sted. Ja, og målet med det her, det har været nærmest at skabe et frirum inde i en by, hvor at man med de her træer, som skal omkranse området, også nærmest er en lyddæmper for biler, der suser forbi konstant. Og det skal virke varmt. Indbydende, så ja. Folk vil komme derover og sidde og tage deres børn med på legepladsen, eller nyde de ting, som er i Aarhus. Ja. Så hvor vi har prøvet at fokusere på andre parkområder i Aarhus, hvor man kan stå det ene sted og se fladt ud over det andet sted. Altså fladt ud over den anden del af parken, ikke? Så det her, det skal være et sted, hvor der konstant er noget, der stopper en synsvidde. Så der er en busk og et træ og sådan noget, og en bænk, så man har noget at kigge på. Ja. En anden ting, vi synes kunne være fedt til grunden ved hotspottet i Vesthimmerland, er et amfiteater, som er et udendørs
fælles plads med bifunktionerne biograf, lade, scene til koncerter og foredrag og generelt samlingssted. Helt praktisk foreslår vi, at man laver et rundt bænkeopsæt, som er nedadgående, hvilket kan ses på billedet, og det foreslår vi for, at der er bedst mulig udsyn for alle gæster. Der vil også være sådan en lille plads nede i bunden i midten, og bag ved pladsen foreslår vi, at der bliver sat et lærred op, hvor der vil kunne vises udendørs film på via en projektor, så man ligesom trækker den her biografoplevelse med udenfor. Bag ved lærredet vil man kunne sætte en scene op, og den vil eventuelt være overdækket, så man også vil kunne vise foredrag her på pladsen. Og formålet med det her sted er, at det skal fungere som et udendørs samlingssted for hele kommunen. Det vil komme til at optage plads, men har til gengæld en bred vifte af funktioner, som kan bruges i forskellige tidsrum og af forskellige aldersgrupper. Der er nemlig ikke nogen begrænsning for, hvilke mål- eller aldersgrupper man kunne ramme og holde kulturelle arrangementer for på det her sted. Ekstra foreslår vi, at man skulle opsamle regnvand på det her sted, da vi er bevidste om, at det geografisk ville skulle befinde sig på et af de lavest liggende punkter i Aarhus. Altså i tilfælde af, at højere vandstande ville være et problem, så vil vi løse det her bæredygtigt. Så dermed foreslår vi at lave et stisystem nede i kanten af den her scene, hvilket kan ses på billedet til venstre, som så vil kunne opsamle det her regnvand, og så det vil være muligt at genanvende for at få mest mulig nytte ud af det. Og så vil vi fortælle om den bæredygtige skøjtebane, og opretter man sådan en bæredygtig skøjtebane her frem for en almindelig, så vil man spare 95.000 kilo CO2 årligt, hvilket er videnskabeligt bevist, at man blandt andet i Odense, København og Skive har fået installeret de her bæredygtige skøjtebaner. Og det multi-eje, som har udviklet og tilbyder den her bæredygtige og fleksible løsning til en skøjtebane med anvendelse af den nyeste generation af syntetisk is. Og banen den kræver ikke køling, og den har således ingen forbrug til strøm. Og når man kigger på fordelene til den her multi-eje skøjtebane, så kan den bruges 365 dage om året. Den bruger ingen strøm, og den kræver heller ikke køling, og det er meget lidt vedligeholdelse, der skal til. Og så er den UV- og vejrbestandigt. Og det er sund og bæredygtig økonomi, og den er mobil, så den kan også flyttes, og det vil være den eneste skøjtebane i Vesthimmerlands Kommune. Der ligger så en bæredygtig skøjtebane i Skive, og under skøjtebanen der ligger der nogle store sorte rør, og blandt dem er der delt tynde hvide slanger, der er fyldt med glykon, som blandt andet bruges i køleskabe. Etylenglykon bruges hovedsageligt til to formål, som et råmateriale til fremstilling af polysterfiber og til frostvæskeformuleringer. Og alle rør og slanger forbindes til en pumpe, som et lukket system, og deres rør er forbundet til rådhuset, hvor rådhuset bliver varmet op, og isen bliver holdt kold, hvilket fungerer som et køleskab, når det køles ned, og så giver det en masse varme. Og sådan en skøjtebane koster omkring 1.700 per kvadratmeter. Her har vi altså planen over de bæredygtige ungeboliger. Som I kan se, så skal de være placeret herovre ved den svømmehal, der er derude. Og så regner vi med, at vi lukker her ved Pastrupsvej, men det har de snakket om tidligere i præsentationen selvfølgelig. Her er en plan over en eventuel lejlighed, og som du ser, så er det selvfølgelig meget simplificeret, og der er kun det højst nødvendige. Dels for at spare penge, men dels også fordi at det vi ikke ser som nødvendigt i ungeboliger, at der skal være så meget. Her har vi dem så udenfor, og i og med det bæredygtigt, så er det selvfølgelig skifer, væge vi har på her, og solceller på toppen selvfølgelig. Og så har vi ham selv, der lige står og ser glad udenfor. Vi rykker indenfor. Igen, så kan vi se skolen i baggrunden, og ellers så igen bæredygtigt materiale af bambusgulv, you name it. Der er 3 forskellige dimensioner af bæredygtighed. Der er miljø, økonomi og social. Bæredygtighed skal opnås ved en balanceret udvikling, og det sikrer vi ved, at alle disse dimensioner er bæredygtigt opfyldt. Ved miljøet tager vi højde for, hvilke materialer vi bygger med. Materialerne skal gerne være naturvenlige og langtidsholdbare. Vi tager også højde for, om materialerne kan fås i nærheden, så de ikke skal transporteres så langt. Transporten vil derfor ikke udlede meget CO2.
Når vi kigger på det økonomiske, er der selvfølgelig nogle udgifter ved at bygge de her lejligheder, men der er også nogle indtægter ved at dem som bor i dem skal betale leje. Hvis ikke kommunen har midlerne til selv at opføre lejlighederne, kan de sælge grunden til nogle private virksomheder, som så kan opføre boligerne. Kommunen kan også vælge helt at sælge grunden, og så bruge de penge de tjener på salget, til at bygge nogle af de andre forslag, som I har hørt. Udover lejen, så kan man også godt forestille sig, at nogle af de unge, som der kommer til at bo i de her boliger, gerne vil have et fritidsarbejde. Og det bliver nemmere for de unge at komme til deres arbejde i Aarhus eller Ålstrup. Og udover det, så vil Aarhus butikker også være mere fleksible over for arbejdstider. Og det samme ved de unge, der søger arbejde. Og derfor er det selvfølgelig socialt bæredygtigt. Derover bliver den sociale bæredygtighed også hjulpet på vej af boligen i sig selv, og det kommer selvfølgelig sammen med, at de unge er sociale i disse boliger. Tusind tak, fordi vi har fået lov til at få lidt taletid i den her debat. Jeg håber, I vil lytte til nogle af enten vores gode forslag, eller også til nogle af de andre mange gode bæredygtige forslag derude, så vi kan få lavet en mere bæredygtig kommune, så jeg måske får lyst til at flytte tilbage, når jeg engang får børn.